Hej ja! Så ja, vi vil begynde på at lave nogle let's plays her, og vi er begyndt på en helt ny verden. Og jeg er så Robin, også kendt som Robin Kaja på YouTube, og her har vi Samrita. Goddag! Også kendt som Samse på YouTube. Og ja, vi har kun lige fået skinte inden, så hun er en krigsbas lige nu. Og og sjovt nok, så har hun et æble klar, så vi kan proppe i munden på hende. Så vi er klar til at stege hende. Okay, hvilken vej skal vi gå? Vi tager ikke sneverdenen. Nej, den er altid så trist. Skal vi gå på den anden side? Vi ved ikke, hvad der er derovre. Okay. Ja. Skal vi lege Tarzan? Yeah. Woo! Så får jeg en... Jeg kan ikke lige sige woo, så får jeg en anden sådan en sapling. De der små træer der. Åh, der er en ørken. Åh, det er et perfekt sted. Woo! Au. Åh, oh, nej. Det er lidt at vende sig til at der diamond armor hele tiden. Det er faktisk ret nederen. Ja, men der er vant til at bare kunne tage så meget damage, man har lyst til, for man kan ikke dø alligevel. Og jeg er ikke super god. Jeg elsker at være dumdristig. Det er godt. Åh, den er bare død, den her plante, den er sådan søvn på den. Den er flot. Smadrer du den? Den er flot. Vi skal bare langt væk fra en jungle, for jeg hader jungler. Kaktus. Jeg synes altid, at junglen er altid de mest nederen steder. Jeg kan godt lide ørkenet. Jeg ved ikke hvorfor, jeg synes bare, det var så tomt. Det er da lidt emo. Nej, ikke så! Nej, så skulle sandet være sort eller et eller andet. Ja, det havde været. Ja. Det eneste, vi skal så finde et hus eller sådan et sted, vi kan bo. For vi har jo ikke noget svær eller noget. Åh, oh, sviske. Måske var det en idé, vi lige hentede noget træ først, for der er ikke noget træ i ørkenen. Hvem siger det? Det siger de normalt om ørkener, der ikke er træer. Så vi skal, jeg kan godt lige nu bliver vi nødt til at punch dem down med for at fist. Fist en træstamme. Achievement! Åh, det fik jeg ikke. Jeg føler mig snydt. Hvorfor fik jeg ikke achievement? Det er fordi du ikke er en gris. Lille krispas. Det er der er krispassen her. Sådan der, så kan der crafting bord. Så får vi de der seje farvede træer der, sådan der. Craft! Hvad skal vi lave? Jeg laver i hvert fald en pickaxe og et svær. Har du tænkt det? Ja. Hvad smed du lige ud der? Nej, jeg smed ikke noget ud. Jeg vil også lave det der. Jeg laver også lige en økse, så vi lige kan korte lidt flere træer ned. Fordi hvis nu vi går ud i en ørken og finder et eller andet derinde, så er det ikke så fedt at have ingen træer med. Ja, træer er en god ting. Jeg kan ikke lige have filmet mig perfektionistisk nu, hvor jeg ser, at du har kortet træet halvdelvejs ned. Og der var sådan en top her tilbage, hvor jeg begynder at tænke, det skal hele skal væk. Hvad lavede du en pickaxe med? Med træ. Hvorfor kunne jeg ikke? Du skal huske at lave mig om til planker først. Jam. Og du skal da også stikke, så? Jam. Dum. Au. Jeg blev slået. Nej, jeg faldt ned. Åh. Pas på, det er dig, der bliver slået lige om lidt. Nej. Spørgsmålet er, bliver de sløs lige pludselig? Nej. Det kan vi jo ikke have. Og så kommer der også et æble i munden på dig. Så bliver du slået bevidstløs, og så ligger du der med et æble i munden. Nej. Så har du så en lille fin bacon. Ja? Skinke. Ja. Okay. Der er flere træer. Jeg fik et æble. Jeg det er faktisk også en god idé måske med æbler, fordi vi skal huske, at vi har ikke så meget mad. Vi skal overleve. Hvilken vej skal vi gå? Vi skal jungle. Hvilken vej skal vi gå? Jeg tror, vi har træer. Jeg tror, vi har træer nok, egentlig. Fordi jeg hentede det. Har du lavet noget? Altså, nej. Hvorfor har jeg ikke lavet det? Lav noget til mig. Åh, hvad krævende? Okay.
Det kan jeg godt. Yay! Hvad prøver du der? Læg ind, det er ligesom at lave med dig, men bare hvor fra, det er tre oppe i toppen. Okay, det får en pickaxe her. Og et svær her. Kom, kom. Hvor er du henne? Jeg kommer op i et træ. Tiske, du er en gris. Ikke Tarzan. Yay! Okay. Det ligner chokolade. Nej, det gør jeg. Jo! Sådan der. Kom, kom, kom. Åh, jeg faldt ned og druknede i vand. Så dør du. Det værste, vi har ikke noget mad med rigtig andet end nogle æbler. Æbler smager godt. Eller vi har faktisk... Vi er ikke endnu. Vi har faktisk en masse mad med. Det ved jeg ikke helt, om du forstod. Hvad var du sagde? Hørte du det? Jeg har en masse mad med. Du tænker ikke på krisen her, vel? Jo, den der grisbæs der. Nej. Jo. Nu skal jeg slagte så gang. Au. Jeg føler mig sådan hvad man kalder det? Stigt. Nej. Det værste er, at vi kan ikke gå ned i en grotte i det her sted lige nu, for vi har ikke noget mad med. Jeg tror, det skal være meget eventyr. Men vi skal først lige have lavet et hus. Ja, et eller andet sted, vi kan bo eller sådan noget. Ikke sne. Nej, ikke i sneverden. Det bliver koldt. Det bliver grimt. Den vej derovre, der er der sådan noget ikke sneverden, tror jeg. Hvorfor har jeg ideen, vi kommer til at dø af tørst, når vi går rundt i junglen, ørkenen, så længe? Der er jo vand der. Hva? Kan ikke dø af tørst? Det er ikke fersk vand. Det tæller ikke. Jeg kan ikke godt lide, hvor dårligt hvordan det her billede ser ud, at der ligger vand i ørken. Bare helt mange år. Der var sådan... Plejer det ikke være noget, der er helt vildt sjældent? Der var sådan flere oaser herinde. Det er luftspejlinger. Ja, det er den luftspejling. Nu dør du. Jeg bader i sandet. Okay. Drukte du i sandet? Jeg synes stadigvæk noget af det mest komiske er, at der ligger snedlandskab ved siden af en ørken. Det giver ingen mening. Og så er det der med, når der regner, så regner der aldrig en ørken. Ja, så hvis du går, kan du stå på den ene side og den anden, og så sker der bare det. Det giver bare ingen mening. Det er musik. Det er en sump. Nå, fårene, de giver ikke mad. Hey, der er en ko! Kom. En ko? Jeg kan godt lide, at den bare står derude på, ude i vandet. Der er en ko, vi skal nok få dig alligevel. Så den er brug for os. Ja, den har brug for at blive reddet. Vi er Rescue Squad! Åbne, hvor den er! Den er så simpelthen svært, efter jeg gik ned under vandet. Vi er nødpatruljen. Er du i nød? Er du i nød? Det er selvfølgelig ned ad træet. Det er ikke så godt. Der er de der dimser på, som man kan gå på det. Eller, ja, klatre, ikke gå! Jeg går op ad et træ. Nej! Kort går længere op. Vi skulle redde dig. Undskyld. Jeg fik ikke SP. Den fik et hjertestop. Jeg fik noget skin. Jeg fik noget mad. Jeg fik mad. Hey, er det der? Ja, det er clay. Det skider vi ikke have nu. Eller, jo, vi kunne bygge. Ah. Ikke nu. Jeg kan ikke lide sådan. Jo, vi kunne bygge. Ah. Der er et brun for. Nu er der mørkt. Det er ikke så godt. Nej, for så bliver vi raped. Ja, for vi har ikke noget hus. Vi har ikke noget hus. Skal vi ikke bare snyde? Okay, vi har sat os for, vi vil ikke bruge nogen former for hacks på den her. Det er ikke sjovt at så hacks. Det ødelægger lidt oplevelsen af det hele, så I vil ikke komme til at se os spawne ting og så videre. Men en gang imellem... Sådan er det jo også i virkeligheden, men vi kan ikke spawne ting i virkeligheden. Jeg vil lige ved at nævne det der med, at vi godt kan finde på at teleportere lidt rundt omkring. Altså, sådan vi teleporterer til hinanden, hvis vi var meget langt væk fra hinanden. Fordi det er ikke så interessant at høre om, at vi prøver at finde hinanden måske. nej, der er reddet zombier. Hey! Hvad fik du? En jernhjelm. Jeg vil sige det lige igen. Jernhjelm. Jeg sagde ikke helm. Og det sted du går på, der er der et kæmpe hul ved mig, så det kan jeg gå over. Okay, det der boks. Ja. Kan du se nogle diamanter i den bokken? Okay. Kan du se nogle diamanter i den bokkede område? Det smager. Det skriver. Ah!
Hvor er det besværligt at vente sig til, at du skal dræbe så mange gange? Åh, det er jeg vant til. Jeg plejer altid at så slå monstre og edderkopper med mad. Altså, hvis jeg går i panik. Okay, det hjælper ikke så... Hey, vel... Ah! Skrød! Vi er ved at blive sultne. Ja, og det værste er et fiske. Prøv at se her. Jeg har lækker mad. Du spiser ikke det der. Åh, nej, jeg skal ikke slå mig, fisk. Jeg kan ikke... Husk, vi er ikke... Vi er ikke dig, min damer. Jamen, du må ikke spise rundt mad, og jeg har kun 3 liv. Nej, hvad skal du spørge den der zombie? Jeg har kun 2,5. Og nu gik min pickaxe i stykker. Nej, mit svær. Det er ikke godt. Vi laver et hus i den her bakke eller sådan noget. Ja, det tænker jeg også. Og vi skulle have dræbt fårene, så vi kunne have fået til 2 senge, så vi kunne sove natten væk. Yes. Men de får ret langt væk. Okay, hvor laver vi huset? De får langt væk. Næh. Oh shit, der er creeper, der skal vi ikke hen. Upsie. Okay, au. Det er ikke godt. Skal vi gå ind her og bare lave det noget herinde? Bare sådan midlertidigt. Jeg tror det her midlertidigt, det bliver vores første hjem. Fordi du sagde smidt til sidste gang. Ja, altså det var fordi vi begyndte lige pludselig at bygge på det og lave kister og sådan noget. Så røg det hurtigt til dit hjem. Ja, nemlig. Okay, jeg lukker lige af. Det værste jeg lige kommer i tanke om nu. Har vi noget som helst form for kul? Nej, det har vi ikke. Oh. Og jamen, det kan vi lave. Yeah. Kan du huske hvad det var? Kan du huske hvad man kunne lave ud af træ? Kul? Ja. Det vidste jeg godt. Fiske, jeg tror det er nok. Men det er sjovt. Væk bort fra Boynton! Det er bare den der måde der man kan overleve på når man er udenfor. Okay, så lægger vi den der. Og sådan. Wop. Nu kommer der lys. Gud sagde, at der blev lys. Okay. Yippie. Sådan der. Nu laver nu offrer vi træ for at lave mere træ. Nej. For at lave kul. Lad os ofre en masse træer bare for at lave flere træer. Nej, jeg kunne ikke leve. Undskyld. Har du noget mad? Jeg har ikke noget mad. Så skal vi... Jeg tror ikke det er godt at spise rundt kød. Det er godt. Har du ikke smagt det endnu? Jeg vil helst ikke. Det smager altså rigtig godt. Nej, det er lækkert. Har du aldrig smagt en lækker rød bøf? Det smager da godt. Smagen af naturen. Okay, ej. Naturens sødme. Naturens rødme. Hvor mange hjerter har du? 5. Du må åbne og slå mig. Fuck. Nå, så deler jeg bare ikke min mad med dig. Jeg knækker lige min nak der. Okay. Jeg deler ikke min mad med dig. Med mig, fail. Jeg har kun et hjert, jeg har kun 2 af dem til mad. Nej, så æder du alt min mad. Nej, fordi så dør jeg. Hvorfor? Det var ikke så svært sidste gang. Nej, det synes jeg heller ikke. Okay, kan lige lave lyseren. Hvor meget har du? Hvor meget har du? Jeg har så et hjert, men jeg har masser af mad. Hvor meget er din mad bare oppe på? Den er på 1, 2, 3, 4, 5, 1,5. Så tager du maden. Hvor meget har du? Jeg mangler 3, og det er nok til, at jeg ikke får hjertet tilbage. Så må jeg sulte. Vil du så have mit røde kød? Okay. Tak. Nom. Ad. Er du forgiftet? Ja, det er ikke godt. Så meget for kvinderne først. Det er en forbandelse, det der. Husk, vi kan lave stentools nu. Nå ja! Hvad? Nåle? Nå ja! Nu har jeg i hvert fald en stenpickaxe. Det er lige den bager. Jeg lød som en eller anden jylæner, eller sådan noget. Eller hvad var det, jeg lød som der med bager? Det
Det ved jeg ikke. Du tør ikke. Hvad fuck var det for en lyd? Der kom en lyd, der lyder som om, at det var sådan en anden, sådan en motorcykel, eller sådan en anden, sådan en racebil, der kørte forbi. En racebil? Sådan, eller sådan noget med stil der. Der kom sådan en lyd lige pludselig. Okay. Yeah. Så, nu laver vi lige noget ekstra. Fordi jeg er sådan dør, men det værste er, vi skal samle mad, fordi jeg er tæt på døden i sult. Skal vi ikke gå ud, så? Jo. Altså, okay, vi tager den her vej. Hvorfor kan man ikke spise en kaktus? Det er fordi, skal vi have det her med os? Hvad? Skal vi have det her med os, eller laver vi et hus her? Vi kan godt lave et hus her, og så vil der også sådan en fin udsigt. Okay, så laver vi lige en dør. Jamen, nej, ikke smadre det der. Jo, vi laver det ud af det andet, så ser det pænt ud. Nå, det er bugget op. Nej, det sidder fast i en klods. Jeg skal bruge nu. Så skal du lukker folk til. Jeg har et hjerte. Jeg gør lige, det var overdrevet ikke til. Jeg har et hjerte. Nej, det skal væk. Kom væk. Ej, det skyder mig en gang, så dør jeg. Jeg kan lige skrive. Nej, det var pinligt. Så skal du må ikke lukke mig ind ude. Du må ikke lukke mig ind. Ja, okay, det må du godt. Det må du meget gerne gøre. Jeg kan lige, det var noget sådan helt panikagtigt sådan. Du må ikke lukke mig ind. Nej, det går ikke. Rolig. Hvor er den henne? Jamen, jeg har et hjert, jeg dør lige om lidt. Nej, lige over huset, pas på. Åh, jeg har fundet den. Ikke slå den. Den kigger på mig. Nej, ah! Pas på. Nej. Døde du? Du ved godt, jeg har et halvt hjerte lige nu. Ups. Der vil blive dag. Ja. Det er faktisk dag. It's a bad day. Godmorgen! Tror du, det vil være fair, hvis jeg dør, jeg teleporterer tilbage til dig? Nej. Åh! Nu finder vi noget mad. Meget. Jo. Meget lækker mad, tak. Jeg vil... Hvad er kød? Det er ikke dig, der vil dø. Jeg har et halvt hjerte. Tak for kød! Der er der for... Hvor der er for, der også kører. Det der for, det er, ikke? De kan bruge dem til at lave en seng, så vi kan slippe for natten, men ja. Åh, oh, kyllinger. Så var oven på fårene. Åh, oh, ja. Jeg synes stadig, at de der kyllinger ligner ender. Det gør de virkelig. Kan I vide, hvad Notch er på, der han lavet dem? Jeg tænkte, at jeg tror også... Jeg ved ikke. Jeg tror også, jeg ved ikke. Det var godt nok definitivt. Ja. Kylling. Jeg skal så meget andet spise kylling. Jeg kan ikke engang hoppe, for hvis jeg bare hopper og tager forward damage, så dør jeg instinkt. Åh, oh, der er brun for! Den er poop på sig. Den kunne ikke holde sig. Du ved, jeg bliver nemt fascineret ting. Ja. Den kunne ikke... Det der for kunne ikke holde sig. Den er pooped ud over sig selv. Nam. Fiske, vi skal tilbage nu. Jeg har to mader til... To mader, fail. To mader? Jeg har to af de der kødkrukdimster der tilbage. Har du smadret nogle får? Ja. Jeg var ellers i gang. Ja, det var mere kyllingerne, vi skal smadre, for de giver mad, og den begynder at falde, og det værste er, når man ikke har flere tilbage, så tager man skade. Ja. Og så dør jeg. Det er ikke godt. Hvor nu var sjælen? Jeg går derned. Hvor er det nu her? Jeg tror, jeg kommer til at gå for langt. Shanga, skal jeg ikke hjælpe dig? Ja, hjælp mig. Okay. Jeg skal lige have en kylling, for det dør. Nå, vil du hellere have en kylling, end at teleportere mig? Nå, skal vi allerede teleportere nu? Hmm.
Nej. Og jeg har fundet tre kyllinger, der vil jeg lige slå. Åh, perfekt. Hent mig. Nej, der er fire. Jeg har lige et tre kyllinger. Jeg æder tre kyllinger for at få fuld mad, eller så dør jeg. Nom. Det var lidt utilfreds der. Lol, de ligger ikke under vandet. What? Det er da noget en mærkelig redde. Jeg har... Okay, jeg tror lige, jeg har fundet vores hjem. Det var bare et for. Der viser ikke at være en dør. Okay. Hey, der er faktisk en grotte lige ved siden af vores hjem. Der er rigtig mange grotter, jeg er rigtig gammel ned i. Jeg elsker grotter. Og hvor blev den sidste kylling her? Og jeg tror, jeg har taget den. Okay, hvor er du hen? Åh, det er mega nemt at se. Jeg kigger bare efter den gris, der går op. Hej. Der er du. Du er mega nemt at spot. Det er godt nok. Det er fint nok, så. Jeg er en gris. Ja. Yeah. Du er en grisbas. Grisbas. Nej, grisbas. Ja, yeah, grisbas. Skal vi se... M&M's. Oh, er det en kylling? Er det en kylling? Nej, det er det ikke. Jo, det er. Hvor er du henne? Hvor blev du her? Fuck, det går godt for os lige nu. Ja, ikke? Det her med at starte i en ny verden, det er ikke, det er altså ikke lige en større succes. Hvor blev du af? Jeg går hen til basen nu. Hvor vores base? Vi skulle have afmærket vores... Hey, jeg er her. Jeg er her. Hvor er jeg? Ja. Hernede. Oh. Ja, jeg kan ikke bare sige efter kig efter grisen, men... Jeg kigger efter grisen. Og du skal så meget have lavet dig et nyt skin. Jeg synes der er ikke griseskin er flot. Men du skal have et nyt et. Det er mega fedt også at være en creeper. Eller være en zombie. Nej. Det skulle faktisk være sjovt at være en zombie, så ville du bare... Okay, det er ikke så godt, hvis du slår mig. Ja, så vil jeg komme og slå sådan... Åh, oh, undskyld, jeg troede, du var en zombie. Åh, det var ondt, hvis du gjorde det med vilje. Sådan der. Nu kan vi komme ind, og så kan jeg lige stege det sidste. Jeg har fået to kyllinger mere. Jeg har tre kyllinger. Hvor er det noget af det achievement? Get food. Hvor er det egentlig besværligt? Hvorfor skal vi have det handicap, at vi skal spise? Hvorfor kan de ikke bare ignorere det og bare tænke, det er hvor de lavede mange... det der med at spise, ikke, det giver folk sgu da ikke. Nee. Det er alt for realistisk. Ja, nemlig. Det er der ikke nogen, der gør i virkeligheden. Hvem spiser noget? Ja, præcis. Har flot. Ja, det er den definition af flot. Ja. Hey, der er faktisk... Vi kan faktisk lave to senge, ja. Så er det flot. Så laver vi en dobbeltseng. Okay. En dobbeltseng? Jo. Sådan der. Hvorfor kan man ikke brænde æg? Det er fordi, man kan lave kage med dem. Hvordan er det, man laver kage? Der skal vi bruge sukker, og vi skal bruge weed. Altså ikke weed. Ikke weed, som i det der, men det der, man ryger. Men i som det, i det der, hvad er det der? Korn. Vi skal bruge weed. Korn. Hey, jeg går lige ud og lige så noget af det der, så kan vi lave brød. Efter du har gjort det, så tror jeg, at jeg begynder at smutte. Nåååå, ja, okay. Vi optager det faktisk ret sent, så... Ja, præcis. Vi optager det klokken 5 om morgenen. Ja. Ja. Så hun skal til skole nu. Mhm. Og hendes skole, den hedder Seng. Det der lyder som om du pjekker eller sådan noget. Se, vi skal lige smadre den her, for så får vi frø. Nej, jeg har kun 4 hjerter. Ups, jeg kom til at gå lidt for meget mok. Ligesom der, hvor du kigger mok på mig på den der måde der. Hvor jeg satte ild i, og du næsten slog mig ihjel ned i en grotte og det hele. Jamen, du satte ild til mig. Jeg tændte dig jo bare. Okay. Jeg skal til at så... Ja, men ja, så det er det egentlig faktisk... Det er egentlig starten på vores... ja, let's plays, så... Jeg håber, den her har været god. Lad os gå ind. Okay. Så stopper på et sikkert sted. Så jeg håber, I i hvert fald kan lide den her. Det er første her, vi har optaget. Og hvis I godt kan lide dem, så skal vi nok lave flere i fremtiden. Hvor vi fortsætter videre på den her verden.
Så ja. Vi ses senere. Hej.